Det vil sige, at man har nogle, altid nogle emner at tage fat i. Der er en, vi er forpligtet til at producere nyheder, og vi er også forpligtet til at kontrollere, om magthaverne laver deres arbejde ordentligt. Og vi er også forpligtet til at, konsekvenserne for beslutninger, forskellige beslutninger bliver lavet ordentligt. Eksempelvis hvis du er arbejdsløs og mangler penge og gerne vil have diskuteret vilkårene for dine lave indtægter eller forsørgerpligt, så er det nogle ting, der skal diskuteres. Og der er vores rolle stor, fordi vi bliver nødt til at, eller vores pligt er at tage emner som arbejdsløshed op til diskussion i samfundet mellem beslutningstagere, politikere, borgere og andre, som ICK for eksempel, eller arbejdsgivernes organisation.